Bagklappen er eldreven og kan åbnes eller lukkes automatisk ved hjælp af dyreknappen på instrumentpanelet, fjernbetjeningen eller knappen på bagklappen. Hvis det er nødvendigt, kan bagklappens bevægelse stoppes med et kort tryk på en af styreknapperne. Når bagklappen er stoppet, kan du betjene den manuelt. Eller genstarte den eldrevne bevægelse ved at trykke på en af styreknapperne. Bagklappens maksimale åbningshøjde kan justeres. Så stopper den automatisk i den valgte stilling. Sådan justeres denne højde. Mens bagklappen er i løftet position, justeres den manuelt til den ønskede position. Gem denne position. Bagklappen lukkes ved hjælp af de styreknapper, der allerede er beskrevet. Knappen til lukning er placeret på den nederste del af bagklappen.